Skoven er verdens bedste legeplads. Sådan ser de i hvert fald på det i Rønde Frie Skovbørnehave. I de skønne omgivelser ved Kallevig og i den store Ringelmose skov boldrer børnene sig året rundt. Det, de ikke kan tåle, det er sådan nogle madder, som vi spiser. I dag har vi for eksempel spist hyldebær, og vi har været nede og set de små grise. Vi spiser brumbær, og vi spiser skovsyre, og man finder svampe ikke mindst. De ser sjove ud. De ligner lidt nogen, man kalder judasører. Ved du hvad, den er væk? Prøv at mærke, er den ikke sjov at røre ved her? De bliver jo stimuleret og udfordret på rigtig mange planer, fysisk og psykisk. I og med, at vi er så meget ude hele året, så får de alle årstiderne med, årstidernes skiften og lyset, farverne, duftene og plus alt det, de lærer om naturen. De får en rigtig god kondition. De bliver vant til at være ude i al slags vejr, og det siger sig selv, at så frikvarter og så videre, det klarer de jo i skolen uden problemer. Også når børn er på sommerferie, så kan de gå forældrene trætte. Tit når man er på ferie, så er det forældrene, der skal slæbe børnene afsted, men her er det omvendt. Det er godt nok et gyngende træ, det her, hva'? Og klatre i træer er ikke det eneste, man kan i skoven. Der er mange, der tror, at skovbørnehaver er for vildbasser. Det er det bestemt ikke. Det er det også. Men alle pigerne, og der er stort set lige mange drenge og piger, pigerne har også mulighed for at udleve deres prinsessedrømme her. Vi har piger, der kommer med kjole på i børnehaver. Det er helt i orden. Har du fået krigsbaling på? Nej. Er det lidt ret? Ja. Det er de der piger der. Kønsfordelingen er stort set lige, både blandt børn og voksne i børnehaven. Jeg er mandlig pædagog, og så har vi 2 pædagogmedhjælpere, der er mænd. Og det er noget, vi altid har tilstræbt i børnehaven, at have en balance. Men skoven indbyder ikke kun til leg for begge køn. Den appellerer også til børn, der kunne have vanskeligheder i andre typer institutioner. Der er nogle pædagogiske fordele, i og med, at der er højt til loftet og rum, så kan alle typer børn faktisk nemmere være med. Første gang så lad jeg på, anden gang så lige så, men tredje gang, så tager vi hende og putter hende i grøn. Den nye skolereform lægger jo meget op til, at børn skal være mere i bevægelse. Og den feedback, vi har fået fra skolerne, det er, at vores børn er faktisk rigtig gode til at lytte og til at koncentrere sig, fordi de har fået styr på deres krop, i og med, at de har været så meget ude. Ja. I er ikke bange for, at der kommer en krokodille? Hva? Hvis I driller krokodillen, så ved I jo godt, at den hapser aberne. Så slår den ud. Vi gennemgår måske noget, der er lidt hårdt en gang imellem, går op ad en bakke i regnvejr, og så ender vi på bakketoppen, og så skinner solen måske, så vi har nogle fælles oplevelser. Og det sammenhold, der opstår, er bare et af de pædagogiske redskaber, som skoven tilbyder. Men bliver vejret for voldsomt, er der dog nogle børn, der hellere vil opleve de pædagogiske redskaber indendørs. Det får de også lov til en gang imellem. De skal også ind og også lære at sidde og spise med kniv og gaffel ved et bord. Vi laver jo også mad til børnene, og de skal ikke kun lære at spise på en træstue, men også lære at sidde ved et bord og spise, for der er mange færdigheder, de skal kunne. Og færdighederne må gerne inkludere en kærlighed til naturen, selv når børnene bliver voksne. Hvis vi lærer børnene at holde af naturen, så tror jeg også, det smitter af. Altså, det ved jeg, det smitter af på børnene, så de senere hen også bliver gode til at passe på. De lærer jo meget om økologi og kredsløb og liv og død og mange vigtige snakke, vi har emner, når vi er ude. Vi mener, det er en god ting, at man ved, hvordan et egetræ ser ud, og at der er, hvilke frugter der er på eg. Og det er god dannelse at have med sig.